Det var fysik for teknika. 1C side 83. Ja, det har jeg også, ja. FFT 1C side 83. 83. Ja. Og det el her, det skal vi lige indtage i meter nu, ikke? Jo. 1C, ja. Og så den der M1, som vi har der, det er jo ro gange af. Altså det er masse per længdeenhed. Det er ro gange tværsnitsareal i det. Og det tværsnitsareal, det havde vi deroppe fra. Og det var det, vi regnede ud for. Det regner vi ud deroppe. Ja, så får vi altså 2,8. Nå ja, egentlig det med 2 gange og længden. Det er 0,8. Nej, ja. Jo. Men det er jo også virkelig en tækkers hverdag. Juleskab, vi har lige et problem her. Jo, vi har fundet ud af, at den kraft, altså vi påvirker snoren med, den 2,64 newton. Ja. Men så, når vi så, den her kraft, tråden den bliver strukket, det er jo en tynd tråd. Ja. Så den bliver strukket, bliver den masse per længdeenhed. Det er jo ikke ret meget, det forandrer sig, men det kan godt indvirke noget på den frekvens. Den svingningsfrekvens. Nu skal jeg nok først spørge, hvor stor er trådtykkelsen, de har regnet med? 0,1 mm. Det er sikkert nok for lidt. Den skal sikkert være betydeligt tyndere end 0,1. Skal den tyndere? Ja, betydeligt tyndere end der. En faktor 100 måske, eller sådan noget. Faktor 100? Det var en tynd tråd. Det vil jeg tro. Hvor stor har de fået frekvensen det? 2 kHz. Ja, det er måske så lige i bunden af, hvad vi skal regne med i hvert fald. Altså, vi regner med at bruge en aluminiumlegering. Til tråd. Ja. Det er jo meget lavt, der er jo ikke noget vægt i den. Nej, det er så muligt, at det kan lade sig gøre. Til har vi fundet en med en meget høj trækstyrke. Hvor stor er trækstyrken? Den er... trækstyrken, hvad kalder det? Flydespændingen, ja, den er... 73.000 psi. 7.300. Nå ja. 7.300? Ja, altså den er jo... Nej, det er elasticitetsvolumen. Det er også, ja. Flydespændingen, den er 73.000 psi. Ja, lad os se, det bliver omkring 50 kg per kvadratmillimeter. Ja. Det er jo ikke særlig meget til sådan en tråd. Nej, det er det gennemsnit ikke, men det er jo meget, det er meget i grund af aluminiumslegering. Ja, det er vi har valgt aluminium for at få så høj en udvidelseskoefficient, altså varmeudvidelseskoefficient som muligt. Og de har altså valgt at lave en temperatur. Ja, vi skal have en temperaturmåler. Altså huset, det er lavet i Indre. Ja. Det har ikke rigtig en udvidelse. Og så er den aluminium. Der skal vi have en kraftig udvidelse for at få en differens. Ja. Ja. Men det kan godt ske, at problemet her, det er så direkte. Altså helt konkret, hvad er problemet? Vi er bange for, at den tråd der, den bliver strukket. Det er jo ikke så meget, den strækker sig med. Altså den masse, om den masseændring, den får indflydelse. Altså den... Og de mener at selve tværkontraktionen, ja. og den får nogle indflydelse. Har de prøvet at regne på det? Nej, ikke som rigtig. Der skal de bruge huslov med 36 kompresenter. Nå, det er den her udvidelse. Ja. Men vi kan jo reducere den helt ned til, lad os se, hvor har vi, altså faktisk den der. Den udvider, er det ikke den, der står? Ja, det er den med de, ja, det er den, med de 36. Den der. Ja, det er den der, de skal bruge. Nej, det er jo den der, jeg tænkte på. Nej, det vil jeg ikke. Okay, men den der kan de nok klare. Ja. Og så kan de prøve at regne på det. Men jeg tror faktisk ikke, det får nogen indflydelse. Nej, det har men I Svagstrøm-studiet undervises der også i ikke-tekniske fag, som for eksempel økonomi og virksomhedsledelse. I den følgende scene får vi et lille indtryk af en time i faget virksomhedsledelse, som de studerende har i 3. del. Ja, time var helliget spørgsmålet om, hvorfor erhvervslivet og industrien nu i højere grad end tidligere må gennemføre en nøjagtig planlægning af deres investeringer. Og vi koncentrerede diskussionen omkring en række faktorer. Vi sagde, at den hastige teknologiske udvikling, den hastige økonomiske udvikling medfører en øget konkurrence, og denne konkurrence gør det nødvendigt for det enkelte firma, at de
bedriver en teknisk udvikling, det vil sige, at de stadigvæk sørger for, at deres produkter er optimale, at kunderne får det, som de gerne vil have, at de effektiviserer deres virksomhed, altså investerer i bedre maskineri, i mere effektivt maskineri. Vi diskuterede, at den tekniske udvikling jo også medfører mekanisering og automatisering, og at udstyret koster stadig større og større kapitalbeløb. Vi snakkede også om, at den lettere og billigere transport fra de forskellige lande, markedsdannelserne, som gør det muligt at udbrede sit eget marked, men altså også gør det muligt for ens konkurrenter at komme ind på ens enemærker. Alt i alt skærpet konkurrence, teknisk udvikling, økonomisk udvikling, gør investeringerne til et mere og mere centralt problem for den enkelte virksomhed. Vi vil specialisere os i virksomhederne. Vi skal have personale, som er uddannet. Uddannelse er også en investering. Det koster også i stigende grad penge. Vi skal bedrive en reklame for overhovedet at få gjort opmærksom på markedet, at vi laver noget, som er godt. Det kan ikke nytte noget, at vi sidder i vores virksomhed og præsterer et udmærket produkt, hvis der ikke er nogen, der ved det. Vi gik et lille stykke videre og sagde, at vi skal altså investere. Det er klart. Spørgsmålet er, hvor skal vi skaffe midlerne fra? Problemet er jo her, at alle virksomheder, hele erhvervslivet efterspørger kapital, og den er altså blevet knap. Den er blevet dyr i de forskellige lande, i hvert fald i Danmark, fordi vi har en betalingsbalance, der gør det nødvendigt, at vi forsøger at begrænse forbruget for at få penge til fremtidige investeringer, gælder såvel i det offentlige som i det private. Altså knap kapital, dyr kapital. Hvordan skal virksomhederne nu gøre, og hvad er det, der er nøgletallene for virksomhedernes sundhed? Der diskuterede vi også, at der er jo to ting. Det er ganske klart, at virksomheden skal præstere et overskud for at have midler til at investere. Altså vi kan sige, at overskuddet skal være så stort, at der her er noget til investering. Og så er der alle de andre beløb, som overskuddet skal være med til at betale. Vi var enige om, at vi skulle betale skat. Vi var enige om, at vi skulle holde vores aktionærer glade, så de ikke forlod firmaet og solgte deres aktier, og vi derved kom i klemme, når vi skulle for eksempel i banken og låne yderligere penge. Altså vi skal betale dividende. Vi skal betale rente af fremmed kapital. Og jeg ved ikke, hr. Juhl, var der flere ting, som vi skulle have ind i overskuddet? Ja, det var der. Ja, det er der. Der er reservefonds, ikke? Eller reserver af forskellige art. Det var stort set det vores overskud. Det var det ene nøgletal, så at sige, for virksomhedens økonomiske sundhed. Overskuddet kunne være tilstrækkeligt stort. Var det nok? Vi skal som afslutning på teoriundervisningen se 2 sekvenser fra de svagstrømstekniske teorifag i 3. del. Det første eksempel er fra faget ciffertekniske systemer, hvor man i denne time gennemgår syntese af asynkrone netværk. Det er en opgave, der består i at opbygge visse logiske kredsløb, der kan udføre bestemte funktioner, når en given række af hændelser er indtruffet i den rigtige rækkefølge efter hinanden. Emnet er noget, man bruger i automatiserede processer i industrien i meget høj grad. Går omskiftningerne i denne matrix mellem disse rækker. Og der benævner vi disse tilstande som lille a, lille b, lille c og lille d. Og så skriver vi op, ja, hvis vi nu starter i tilstand a, hvor bevæger jeg mig så hen næste gang? Hvor bevæger jeg mig hen? Hvilken tilstand går jeg i fra lille a til denne her række? Ja, jeg må gå ned i tilstand b, ikke?
Så tegner jeg det sådan der. Fra tilstand B, hvor går jeg så hen? Der går jeg til C, ikke? Fra tilstand C går jeg til D, og fra tilstand D går jeg tilbage til tilstand A. Hvordan ønsker jeg nu at arrangere disse tilstande i forhold til hinanden? Jo, jeg ønsker ikke at arrangere dem på en sådan måde, at der sker hvad? Hvis jeg nu siger, at lille a svarer til x og y 00, hvad ville det så være naturligt at give b for en kode? Lavlund. 0, 1 eller 1, 0. Hvorfor